at københavner vidste altid, hvilken side man skulle træde til, når man gik på gaden, ikke? Altså, når man var bundeknold som mig, så kunne man ikke finde ud af, om man skulle gå den vej, eller gå den vej, når man mødte nogen på gaden, ikke? Altså, så man blev sådan klodset og kluntet, og de slendrede bare afsted, ikke? Altså, havde noget helt andet let tøj på, og jeg kom jo i det der tøj, som jeg gik med og gik i skole med, og jeg havde mit lange hår, og det var jeg glad for, og det var sådan, det var jo sådan en identifikation, fordi jeg fik jo lov til at høre til en klan af mennesker i København. De langhårede. Og dem var der nogle stykker af, og der var mange flere i København, end vi kendte sig. Så jeg hørte til en klan af mennesker, som var de langhårede.